Jeg kan ikke være med at grine. Nå, du kigger nu. Hvor sjovt. Nej, nu gør den det igen. Hvis jeg var ham, så ville jeg slet ikke gå med min hud. Mine kameraer gynger, jeg kan simpelthen ikke holde det. Jeg skal lade ret af den, mand. Alle der ser den flad og griner. Ej, jeg skal lige have det. Jeg skal lige have det. Stop. Ej. Du. Så det kun lige der. Det må være... Nu går den selv. Okay. Den var ikke død.